Det er fugt. Hvor er det fedt? Ej, er det ikke den her? Hvad er det, du laver? Giv dig op. Jeg mener, det er... Gitte. 5 forårsruller med... Ja, lige i øjeblik, Jørgen. 5 forårsruller med et eller andet. Det er fordi, han laver så, Gitte. Gitte, prøv at se, hvad han laver. Ja, han filmer dig. Nej, han tager billede af mig. Filmer du ikke? Au. Kasper. Au. Prik. Randi, prøv at se her. Prik. Jeg skal snart have det gang, den der popcorn. Popcorn. Skal vi også have popcorn? Ja, popcorn. Har I ikke nogen? Kan jeg prøve? Hej. Hvad? Skal vi have popcorn? Ja. Hvor har du så? Ja, ja. Du har jo ikke sagt noget, du godt kunne lide pop. Eller... Jo, jeg boede over ved det med et halvår, så burde jeg ved, at jeg godt kunne lide popcorn. Hvad er det, du laver? Godt har lyst til. Ikke noget. Har du taget et billede af mig? Ja. Det har vi. Jeg har taget et billede. Når vi kommer Okay. hjem, så skal Gitte, jeg han har popcorn. taget et billede af mig. Popcorn og smør popcorn. Jeg er egentlig også... Så siger hun popcorn med småbørn. Gitte. Gitte. Prik. Gitte, vil du have en græsnapse? Jamen, vi har ikke... Vi har ikke nogen, hvad hedder det? Vi har ikke nogen... Helena. Han har taget et Så skal vi billede af vente mig. på den derovre, det kan vi selvfølgelig også. Så æder vi dem alle sammen. Nej. Popcorn, det er usundt. Man skal ikke spise den. godt lide hold popcorn. kæft, ja. Jeg synes stille. Kan du ikke godt lide popcorn? Jo. Den del her, den kan godt klare lidt mere. Hvad? Så løber vi i morgen. Ja, vi Okay. løber i morgen. Jeg kan selvfølgelig heller ikke gå cykel. Kan jeg godt løbe i morgen? Nej, det er den sikkert, men Lisbeth. du kan prøve. Jamen, lad os Lisbeth. godt snævert. Ja. Kan jeg godt løbe i morgen? Ja, så prøver du bare. Okay. Bare prøv. Randi, jeg skal bare prøve at løbe i morgen. Ja. Jeg Skal du have løb? Jeg skal bare prøve det. Skal du prøve at løbe? Lisbeth siger, at jeg bare skal prøve det. Har du prøvet at løbe? Det kan jeg Prik. Ej, pøs. Det passede bare godt, det gjorde. Det passede bare godt, det der jeg prikkede mig i maven til bøvs. Hvorfor bøvset? Det var fordi, du prikkede mig i maven. Jeg er ikke præget af den her. Det er det, der bliver sjovt. Gitte. Det er det, der bliver altså sjovt at vise ham i morgen. Gitte. Sig, at hold op med det. Jeg skal sige, at du skal holde op. Hold op. Ja, hold Jeg op. holder op, ja.